GF Forsikring præsenterer Kurt kom forbi. Velkommen til. Tak skal du have. Må jeg præsentere 2 iværksættere med succes? Du er da godt kørende, kan man sige. Jo, jeg klager ikke. Det er en bil, jeg købte her for nylig. Jaguar? Jaguar. Vi har begge to været i gang med noget uddannelse, inden vi egentlig gik selvstændige, men så synes vi, det var sjovt at drive egen forretning. De har aldrig taget nogen videregående uddannelse. Anders Grønborg og Esben Mols Kabel. Det har de ikke haft behov for de havde en drøn god idé. De arrangerede fester for handelsskoler og gymnasieelever. Sådan var starten på deres erhvervseventyr. Vi er bagmændene, og det er vi også den dag i dag. Vi har altid syntes, det var sjovere at sidde bagved og tælle pengene, end at stå ude og kysse alle tøsserne velkommen til fest. Så kalder man det netop en handelsskole- og gymnasiefest, og fidusen er så, at man inviterer de lokale handelsskoler, gymnasier og tekniske skoler. Det hele startede med, at de hver for sig arrangerede fester for de unge, så de var drabelige konkurrenter i et par år. Ja, det er ham, der er Anders' plakater, de skulle altså bare rykkes ned. Simpelthen. Hvad sagde du til det, Anders? Jamen, jeg prøvede jo nogle massive modtræk, så der var lidt krig på nogle år derude på skolerne. Og der var ikke så gode venner? Nej, vi vidste udmærket, hvem hinanden var i hvert fald. Og festerne var tit og ofte beliggende på samme dage og sådan nogle ting der, så der var kamp om kunderne. Men så fandt de ud af, at det ville være bedre at samarbejde om at arrangere fester i stedet for at modarbejde hinanden. Næste skud på stammen blev rejser, og da de i forvejen var land og rige rundt med plakater til markedsføring af fester, kunne de lige så godt samtidig reklamere for unge rejser, sommer og vinter. Og så går vi så ind og kontakter nogle rejsebureauer og hører dem, hvad I vil lige sige til, at vi i vores eget navn sælger nogle af jeres rejser. I skal være teknisk arrangør, men vi sørger for at skaffe kunderne. Og det er sådan set den måde, det har kørt lige siden. Jamen, det var så her, vi startede. Det var det. Lige med paller i porten og alting. Både fester og rejser skulle markedsføres, men de brugte alt for mange penge på print, så de besluttede sig for at købe en digital trykmaskine, og de blev selvforsynende. Men ikke nok med det, nu kunne de også levere til andre, og pludselig var de inde i den grafiske branche. Kort tid efter vi havde fået den første, jamen, så stod den og kørte hele tiden, og så måtte vi købe en til, og så gik der nogle måneder igen, og så måtte vi købe en til, så det var en flyvende start, vi fik på det med at lave tryksager. Så begyndte der at blive produceret flyers og plakater i vildskab, nærmest døgnet rundt, og vi flere gange sovet op af maskinerne. Esben og Anders arrangerer stadig fester og rejser, men det primære i deres forretningsliv er trykkerivirksomheden Lasertryk.dk, beliggende i Aarhus Nord. Iværksætterne har i høj grad en næse for at tjene penge. Omsætningen kommer i år op på omkring 90 millioner kroner. Jeg synes, det er utroligt dejligt at se, det er sådan et stort system, men jeg synes, det går lidt hurtigt. Man ser jo gang på gang, at sådan en udvikling, altså de bliver kvalt i succes, i deres egen succes. Nogle gange synes man også, de brænder deres lys i begge ender. Hvad vi har? Det er arbejdsglæde, det der. De 2 unge menneskers virksomhed er vokset og vokset. Til firmajulerfrokost i 2004 var der så mange medarbejdere. I 2005 så mange. I 2006 lidt flere. Og til julefrokosten i 2007 på Varna var der 75 medarbejdere. Hvis nu jeg stod med en sæk på 20 millioner kroner, vil du så sælge for det? Det bliver et nej. Hvad så 30? Begynder vi nærme os. Vil I sælge? Nej, vi vil ikke sælge. Det er ikke det, der er planen, som der er nu. Jeg synes, det er fantastisk godt gået, det må jeg sige. Det er det. Det er helt fantastisk. Jeg er spændt på at se, hvad der sker de næste år, men et eller andet sker der. Lasertryk.dk i Aarhus, en virksomhed i en voldsom fremdrift. 5 år i træk er den blevet kåret som gazellevirksomhed. Det vil sige, at de unge indehavere har formået at fordoble omsætningen 5 år i træk. Man kan sige, ud fra den grafiske branche, det er ganske unikt at få 5, det er der ingen, der har. Så det er da specielt, men det ændrer jo ikke noget for os. Men I er også lidt stolte af, ikke? Jo da, og det der, vi udnytter det selvfølgelig og sætter det på brevpapiret. Og så et billede til minde om besøget hos Anders og Esben. Det vender vi tilbage til. Vi skal da faktisk have sådan en båd en dag, det kan næsten ikke være anderledes. Vi har med 2 iværksættere at gøre, der brænder for at sætte noget i gang, og det er på trods af, at de ikke har nogen decideret faglig uddannelse inden for den grafiske branche. Du har mere lykke ved at se den her nye tossede produkt sælge til de første 10 kunder, end du har ved at se din visitkort blive solgt til yderligere 5.000 kunder. Er det virkelig sådan? Ja, sådan har vi et langt stykke vejen, ja. Bemærkelsesværdigt er det, at de 2 ungersvende endnu ikke har oplevet en krise i de 6-7 forskellige selskaber, de jonglerer med. Vi har faktisk snakket om, at vi betragter det lidt som svaghed, at vi faktisk altid har haft tur i den, og derudaf og pæne vækstrater. Det er ikke nødvendigvis, synes jeg, en kvalitet. Det er klart, altså vi har ikke nogen rutine i at håndtere en rigtig krigssituation, så... Hvad nu, hvis den kommer? Hvad så? Kan I så styre den? Ja, det mest spændende, det bliver nok, hvordan mig og Anders internt vil håndtere en sådan situation. Men
det må vi tage, hvis det opstår. Igennem år der har Esben og Anders stået i spidsen for et hav af rejser og fester. Cirka 150 fester om året med tusinder af unge. Og da ung ferierejserne pikkede op for et par år siden, kunne de nemt sende mellem 3.000 og 4.000 gæster afsted årligt. Hos Næs Sildertal i Øster, der var vi begge to med dernede, der var altså knald på. Var det der de berømte fester, hvor man bare skulle have noget at drikke, eller hvad? Ja, blev også til lidt skiløb og en lille tur på stranden, men der var der også lidt party indover, det var det der. Festerne er populære hos de unge i gymnasiet, handelsskolen og teknisk skole. Så der var gang i den, og der er mange mennesker, man ikke kender, og alle er glade og klar på noget fest. Så jo. Så får I noget at drikke? Det gør vi. Masser. Lige fra mig? Det plejer det at være. Nogle gange lidt for meget måske. Så meget, at nogle af festerne er blevet lukket af politiet. Det sker nogle få gange, men vi gør faktisk alt, hvad vi kan for ikke at gå i den retning, for det er simpelthen ikke langsigtet. De 2 iværksættere har ikke gennemgået nogen lederuddannelse, og det er medarbejderne ikke kede af. De kan forstå, hvad der foregår i virksomheden. De kan forstå, hvad det vil sige at være ansat i virksomheden, eftersom de selv har startet det op. Og selv har startet som lønmodtager i deres eget firma, faktisk helt ned på gulvet. Jamen, de er jo nogle herlige fyre jo. De sørger for, at vi har det godt herude, og ja, de giver den en skalle, må man sige. De lever for det her projekt. Hvordan oplever du det? Jamen altså, man kan sige, de putter hjerte i tingene herude. Esben er gift og er far til 2 sønner, Magnus og Elias på 2 og 3 år. De 2 kompagnoner kommer en del sammen privat. Men hvorfor har de succes, tror du? Jamen det er fordi, at de er gode til at få nogle nye idéer. De er gode til at tænke anderledes i forhold til, hvad andre gør. De ser muligheder, hvor andre ser forhindringer. At være far til 2 små børn kan kræve sin mand. For man kommer hjem, og man har været på hele dagen ude på arbejde og givet den maks gas i de der 8-9 timer. Så kommer man hjem, og så har man 2, som virkelig kræver ens opmærksomhed de næste 4-5 timer. Så der er god gang i den. Men hvad er så hårdest? At være hjemme. Det er rart at komme frem til computeren der mandag morgen, og så kan man sætte sig ned og slappe lidt af. Anders har haft en kæreste i mange år. Det har han ikke længere. Hvad vil du gøre med det så fremover? Jamen, jeg tror lige, at jeg vil til at prøve måske at komme ind på markedet igen, og det er ikke utænkeligt, at man skal på en date eller 2 i nærmeste fremtid. Det er så et bevis på, hvad I kan producere på 10 minutter. Det er det. Jeg tænker på, hvad er jeres drømme egentlig sådan på lidt længere sigt? Hvis vi kan bibeholde det, vi har gang i, og holde noget vækst, og så måske finde en kæreste, så er det ikke helt tosset. Jeg siger tak for i dag. Selv tak. Hej. GF Forsikring præsenterede Kurt kom forbi. TV2 Østjylland og Østjysk Bank præsenterer vejret. God aften. Det starter som en ganske pæn lørdag med gode muligheder for sol, dog med byer og så vind fra en vestlig retning. Men som vi går hen mod aften og skrider hen mod søndagen, så vil der altså komme kraftigere byer, der vil komme mere regn, og vinden den vil tiltage. Vi har nogle meget kraftige middelvinder og også kraftige vindstød, og vinden vil gå over i en sydlig retning. Så natten mellem lørdag og søndag bliver meget blæsende, og så vil det altså også være en ganske våd søndag, vi har. Ser vi lidt længere frem begyndelsen af næste uge, så ser det ganske pænt ud, og det er da også her, at temperaturerne lige om dagen får lige et nyk op. Vi kommer til at ligge på de her 14-16 grader, og det er altså også lige omkring mandag tirsdag, at temperaturen om natten lige får et dyk ned. TV2 Østjylland og Østjysk Bank præsenterede vejret.